sammen, og velkommen til en ny sæson af UHC. Som I kan se lige bag mig, er der en masse veloplagte mennesker, der er klar til at spille det her Minecraft Game Mode, som går ud på, at man ikke genererer liv. Der er to måder, man kan generere liv på, hvis der er man tager skade, og det er enten via potions eller golden apples. Så det handler altså om at være forsigtig, når man er rundt omkring i den her verden. Vi er delt op i nogle forskellige hold, og lige om lidt bliver holdene hver især teleportet ud omkring på det 1000x1000 store map, og så gælder det altså bare ud, gælder altså om at være det sidste hold i live. Som I kan se lige nedenunder, så har vi et metabiome med den her gang, og hvis der er nogen, der ikke kender til det, jamen så findes der simpelthen ekstraordinært meget guld, hvis der man graver rundt der nedenunder. Reglerne til UHC'et har vi lige et par stykker af. Der er ingen PvP de første 20 minutter, så hvis man ser hinanden, må man altså ikke slå hinanden ihjel inden for de første 20 minutter. Man må ikke bruge niveau 2 potions. Ikke noget med at trappe netoportaler. Og fordi vi har en speciel gæst med i dag, så er der heller ikke noget med at hacke, vel? Ikke X-ray, ikke nogen tilføjelser, programmer eller andet lignende. Så, Michael, hvis du kan lade være med det, vil det være super duper. Præcis. Holdene er som følger. Vi har det turkise hold, Kovates, Kasper og Heldanden. Det grønne hold, Grip, Brian og Fondak. Ja! Sådan! Det gule hold, de to Damis brødre og Nufiborg. Ja da! Og det røde hold! Koks, Saki og Dingo. Og så er der det orange hold, Værsinger, Flik og Sik.dk. Yes! Vi taber! Sådan, vinderne! Ja. Sagde du kvinderne? Vinderne og vinderne. Kom vi i gang nu, eller hvordan? Det tror jeg. Åh, oh, perfekt. Okay. Yay! Det virker jo fint. Vi starter med carpet, gutter. Skade de andre! Skade dem! kan vi komme ud nu? Yes! Vi slipper ud! Vi slipper ud, gutter! Vi slipper! Vi slipper! Sådan! Off we go! Oh, nej! Fuck. Nej, det synes jeg, vi bliver snydt. Oh my god. Det var ærgerligt, du ikke nåede vandet. Men det er perfekt start jo. Ja, jeg er bare bange for, at vi ryger et andet sted her nu. Nej, han skal da slippe i stedet også. Hvad fanden skete der lige der? Vi hoppede ud af arenaen, og så teleportede du også Mads Andreas, han var på vej ned. Jamen, vi var jo gået i gang, det stod der, hvad? Ja, men... Jeg kommer ud igen, bare hurtigt, jeg på vej. Hvad var jeg testet det hele? Skal jeg tebe dig hen til dem? Ja, tebe jeg så. Åh, så vi er begyndt? Ja, vi er i gang. Åh ja. Ja, skal vi ikke bare over have noget 3? Ej, der vil jeg lige sige, der ligger du lige 2 minutter til, ikke, igen? Vi har altså lige mistet vitale øjeblikke. Nå. Er vi jo gutter? Det tror jeg. Yes, vi kører. Det skal nok blive godt, det her. Oh my god, en start. Hold op. Vi nåede ikke ned i vandet, før jeg blev teleportet. Så smadrede bare ned i jorden. Jeg tænkte bare, det her det er godt, mand. Vi har en perfekt start. Vi flyver bare derudad. Fløj vi bare lidt for meget. Jeg så altså en cave herovre, hvis der... Jeg så en cave inde i Mesa. Ja, det kunne være ret godt. Vi skaffer lige noget 3. Ja, vi skal lige have noget 3 og sådan noget. Okay, hvad sker der her? Jeg ved det ikke. Det ser mærkeligt ud. Det er der en kæmpe fejl i der. Der er 3 den næste. Herovre, som man kan få æbler fra. Nå, det kan man ikke have det med, eller? Nej. Ja. Survival. Og ja, det er en sump. Ja, så hvis I kommer herover og nakker træerne, så er det bedre. Okay, jamen det gør jeg. Jeg er på vej. Skal vi ikke også bare lige, vi skal selvfølgelig også lige, der er nogle dyr, eller der er nogle får herovre, så det kan vi lige få nakket og få noget mad. Men jeg tænker også, vi kan lige så godt bare tage de her svampe også, ikke? Altså. Jo. Det er i hvert fald dejligt nemt mad, hvis det endelig er. Ja. Og vi er enige om, det er 20 minutter, ikke? Jo. Ja. Okay. Perfekt. Og jeg skal finde noget cobblestone. Ja. Skal jeg skaffe det til jer? Cobblestone? Ja. Ja, jeg gør det. Jeg laver lige et træsvær, så går jeg bare lige rundt og nakker nogle får. Økser ellers rimelig
Nå, ja, det er, let's go. Jeg er faktisk mere til svær. Jeg synes, det er... Oh my god, jeg er så skadet. Bare det er bedre, det jeg ved ikke. Wow. Men sugarcane er der også, gutter. Det tænker jeg også er en rimelig fin idé at tage. Hvad, har du taget skade? Nej, jeg er skrald. Der er måske noget sand, der faldt ned i hovedet på mig. Ej, det mener du ikke. Nej. Ah, men altså. Det er mission, din nøb, altså. Ja. Og æbler, jeg har... Eller, okay, æbler. Et æble. Ja, det er godt. Ja, det er fint. Det er bedre end ingen. Jeg laver lige et par økser til jer. Stenøkser. Ja. Ja, jeg... bare gang. Jeg bliver bare ved med træ, gør du også det? Nej, anden jeg kommer over. Ja. Okay. En økser. Nu en økse. Åh, jeg fik et æble. Stærkt. Du løber bare forvirret rundt og får æbler og dør lidt, og jamen, det er perfekt. En god start, ja, ja. Jeg tænker, at altså, det vil også bare tage alt det sugarcane, vi kan få, ikke? Oh, jo, helt sikkert. Hvis vi ser nogle køer, så de også det skal vi lige have fundet noget af, fordi ja, det er bare lidt lækre, ikke? Altså, det giver lidt mere på hungerbaren. Jeg tror helt det har. Ja. Sand er ikke din ven. Sand er ikke din ven. Nej. Oh, gutter, level 1. Nice. Let's go, enchanting table. Jeg har fundet en grotte hernede, men jeg er lidt bange for, at der er onde ting dernede. Jeg har ikke hørt noget, men den er stor. Ja, men lad os gå derned sammen, ikke? Sådan, så vi kan tage slag for hinanden, hvis den lige er. Men jeg tænker, lad os gå over i den mesa der, som mesa ting, som jeg lige fandt. Bare lige kigge den hurtigt, fordi, altså, som I siger, guld, det er lidt nemmere at finde der. Så tænker jeg, at vi hopper derover. Vi skal også bruge en masse mad, så hvis I nakker nogle får, eller... Ja, jeg har 11, jeg har nakket 11 får. Eller 11 stykker i hvert fald. Okay. Så tager jeg også bare alle mushrooms lige nu. Men jeg ser kun de brune der. Nej. Nå, jeg har set en af de andre, ja. Men Lad jeg ikke en... Jo, jeg har sat en furnace op herovre. Okay, ja. Hvad med crafting table, har du også? Det har jeg også herovre, ja. Bare få lavet, når vi går ned i en grotte og sådan noget. Åh, der er en ko her. What? Jeg har lige været her. Der havde jeg dræbt alt. Så da jeg kommer tilbage, så er der en ko og masser af kylling og en gris. Nice. Og der er et æble ude i vandet. Tag alle sugarcane, hvis der er. Især. Ja, jeg tager dem især. Så vi kan deny de andre form. Ja. Ja, så er det heller ikke dumt at have, kan man sige. Nej. Altså, spotte nogle andre også. Altså, nogle andre sugarcanes. Ja. Hvad er det helt præcis, vi bruger sugarcanes til? Bygger, ja. Okay, jeg bare bygger, okay. Ja. Jeg kugger lige noget... Jeg fandt en lille smule jern dernede. Jeg går lige en lille smule væk herfra, fordi jeg... Bare lige for at tage det sugarcane, der lige er i området, og... Lige se, om der er nogle køer. Okay. Ja. Ja, du fik nakket en ko. Ja, jeg har en ko. Og den gav den noget læder også, ja. Okay. Ja, altså, det burde være... Det er ikke meget. Det er faktisk rigtig lidt. Jeg fik 2 stykker, men... Det er okay. Jeg tænker... Har jeg lyd på fra mobs, egentlig? Hostile creature 7%. Ah, den måske... Ja, den skal nok lidt op. Jeg tænker, det ville være en ærgerlig idé, at der var en creeper, der stod bag dig, lige så snart vi går ned i en kæm. Okay, vi skal ikke ned i den her. Der er skelet med det samme. Mm. Og selvom der var et jern dernede, så fuck skelet. Ja, det er altså bare det mest irriterende. Det er seriøst. Jeg hader skeletter i den nye update, fordi i det gamle, der kunne du bare gå hen, bare slå dem en masse gange, inden de nåede at skyde. Men det her med, man skal vente, ikke? Altså, eller ikke den nye update, den nye PvP her. Ja. Jeg har lavet 2 skjolde, så hvis der er en af jer, der også gerne vil have. Ja. Jeg er ikke så god til det med at bruge skjold, så det... Det er heller ikke, den er bare rar hey, i tilfælde af. Ja, helt sikkert, men undlad mig til at starte med. Jeg vil gerne, hvis vi får nok til mere, men... Okay. Jeg offrer mig. Jeg har fundet nogle kæmpe svampe også, så... De giver rigtig god mad. Ja, jeg er rimelig langt væk også, men jeg kommer tilbage lige så snart, jeg nakker den her, men jeg fandt en ko mere.
Ja, bare sig til, hvis vi skal skrive koordinater eller eller andet. Ja, ja, ja. Ja, det er alligevel ikke lige min spidskompetence at følge dem. Åh, der er flere køer herovre. Har du fundet mange? Tre køer. Okay. Skal, putte man så to med ned og så breed dem, eller er det for overkill? Nej, det tror jeg overkill? Ikke. Det tager for lang tid, tror jeg. Ja, okay. Ja, jeg er på vej tilbage nu. Okay. Ja. Hvordan er solen? Ah, den er også lidt på vej ned. Hvor er det, vi har indgang til noget? Jeg kommer over, så kan jeg lige vise, hvor lige der, hvor vi startede med mine, eller nok træer. Okay. Der, hvor vi spawnede, der, det var faktisk lige ved der, hvor vi spawnede, jeg fandt, eller hvor to af os spawnede, jeg fandt den der cave der. Ja, Freak, han har halvt liv. Hvad? What? Ja, det er jo, okay. det er ret vildt. Og da, okay. Jeg har 5 læder på mig nu. Nice. Endnu et æble. Squids kan vi ikke bruge til end disse, vel? Nej. Kun XP'en selvfølgelig, men det er nok ikke det værd. Jeg tror faktisk, jeg begynder at tage ting og sager med over mod mesaen. Ja, ja. Der kommer du også der. Jeg kommer tilbage nu. Og har I været under alle de her træer her, jeg også har hugget? Nej, det tror jeg ikke. Du må godt lige kigge. Og I skal også snakke kyllinger, de kan droppe fjer til pil. Ja, jeg har 2 fjer. Det er ikke lige alverden, men... Nej, bedre end ikke nogen. Jeg har ikke nogen. Ja. Det er dårligere end det, jeg har. Ja. Er den, hvor du hoppede hen? Jeg så dig lige herover før. Ja, jeg hopper herover. Der, okay. Tjekker efter æbe. Jeg tænker bare, at det ikke... Husk ikke at spise deres æbler. og husk, hvis vi ser heste, så lad være med at holde golden apple i hånden, mens I trykker på dem. Den fejl laver man kun én gang. Hold da. Og jeg tror, at der er en cave her, vi kan hoppe rundt i. Og der er guld her allerede. Kan man mine det med sten? Det kan man ikke. Det mener jeg ikke. Nej. Det mener jeg ikke. Er du gået ind i mesen? Nej, jeg er lige ved siden af jer, hvis vi går mod and. Nå, okay. Nå, men vi kan bare tage den cave, hvis det er. Vi skal i hvert fald skynde os. Ja. Den anden, ja, jeg har kun 3 hunger tilbage, så... Og jeg kan droppe dig noget mad. Det ligger lige herovre. Nej, hvad sker der her? Pludselig det herovre. Det er da totalt mærkeligt. Hvad er det? Hvorfor? Hvad er det for en... måde at bygge verden op på, altså. Der er skelet. Har du blokken? Det var jeg enig om. Hvor er hvor maden? Andreas samlede den. Ja, samlede den. Så skal jeg ved ikke, om jeg mister mad, om jeg ligesom... Okay. Der har du da lige lavet en ordentlig barrikade der, hva'? Fuck, skeletter. Dem rører vi ikke ved. Okay. Nå, der er guld her, men jeg tænker, vi skal vel... Okay, jeg rusher den. Jeg rusher den også her. Der er ikke noget her. Okay. Der er kun kul. Men kul kan vi selvfølgelig også godt bruge. Har I pickaxes og sådan noget? Skal vi satse... Nej, jeg har ikke. Men skal vi satse på den cave, jeg så? Eller skal vi bare blive her? Hvor så du her ting, han? Du var midt inde i mesaen, så... Er det ikke for farligt at hoppe rundt nu, derude? Jo, der spawner der også køer. What? Der spawner flere køer? Hold da. Det giver da ikke mening. Skal vi ikke bare lade dem være, så? Kan den du have mistet hunger, ikke? Jeg prøver lige at gå over til dem. Det burde ikke være et problem. Okay. Jeg burde ikke være spawnet det helt sådan. Der er ikke spawnet noget. Det er fint nok. Jeg har ikke set nogen monster endnu, gutter. Tror jeg ikke. Jeg tror bare, det er fordi, du ikke har hoppet rundt. Ja. Jeg har ikke mistet noget som helst. Ja, jeg tror bare, det er fordi, du ikke har hoppet rundt endnu. Nå, det er da en fin bug, hvis den lige er. Det skal vi ikke brokke os over. Ja. Det skal vi ikke begynde på, vel? Ja, jeg husker det, som om vi har prøvet det før, og det kommer senere, når du har bevæget dig mere. Ja. Jeg tænker, Damien, kommer du herud? Ja, hvis vi lige tager runnet for det. Jeg kan ikke se nogen mobs endnu. Okay. Der er en creeper over til højre. Der er en creeper der, men den kan vi jo bare løbe forbi. Ja. Kan lige kysse den på kinden samtidig.
hvis det lyster. Okay, have nogle blocks klar, gutter, sådan så vi, vi kan, hvad hedder det, blokkes inden, hvis der skulle komme noget efter os. Det er ret farligt, det her. Det er meget... Ja. Men vi går den rigtige, vi går den vej, vi spawnede, ikke? Jo, det tror jeg. Eller okay. Nej, ikke rigtigt, måske. Jo. Og der er spawnet skelet. Ja, det kunne godt se. Okay, jeg tænker bare, hvis jeg ikke lige kan finde det sådan en lynbørge, så tænker jeg bare, vi graver os ned. Jeg løber forkert vej. Skal vi ikke bare grave os ned? Jo, det er lige herovre, det er lige herovre. Jeg har den. Okay. Jeg er ret sikker på, at det er... Ellers så graver vi os ned. Så graver jeg mig personligt ned. Jeg graver mig personligt ned, gutter. Krydser det ikke sådan en flod der? I don't know. Lad os gå ned. Nej, bare ned igennem her, ikke? Ja. Har I en... I har ikke stenpickaxe? Nej. Har jeg svært. Nej, ikke nu. Lukker I hullet om bag? Ja, kan vi lige få noget af det der clay der, sådan, så det ikke vækker ja, så meget opmærksom? Ja, har den clay sådan der. Ja, fedt. Nå, det kommer ind. Har du også en... okay. Så meget tjekker folk nok heller ikke. Jeg tænkte ellers, at vi skulle farvekoordinere den, sådan, så den passer helt perfekt. Vi spawner jo sådan en lag der, så... Ja, altså, Saki han havde fundet os. Ja. Det har jeg prøvet før. Og ja, der er en lille smule plads hernede. Jeg dropper cobblestone, så I kan lave pickaxes eller lave tools, ja. Laver du bare det, Anne? Ja. Ja. Bare lave dem for os begge to, hvis det er. Skal bare have en pickaxe, ja? Og så graver jeg længere ned. Jo, en ny axe. Mine har meget lidt durability. Yes. Laver lige alt mit kokød om. Kokød. Jeg smider også midt ind. Ja. Og jeg har ikke noget. Okay. Jeg kommer også lige op med lidt mad. Så, har du også noget ko? Ja. Fordi ellers så kunne vi bare bytte det ud med formen her. Der er skjold her. Jo tak. Og så prøve at grave ned i en anden retning end den jeg tager. Ja, lad os alle sammen grave ned, ikke? Jo. Kan vi lige så godt. Skal vi lige være big time ballers her? Diamonds? Nu begynder det. Nu begynder spillet. Tror jeg egentlig... jeg er for en iron. Nice. Skriver det hele, gutter. Cobblestone. Ej, det har jeg ikke fundet. Det ville være meget irriterende, faktisk. Jeg har også fundet noget jern. Okay. Jeg følte mig ellers lige så specielt. Skal vi lave armor eller en pickaxe til at starte med? En pickaxe, pickaxe til at starte med, ja. Og så bare armor for resten. Og nu er det irriterende, at vi ikke tog det guld der. Ja, men vi kunne ikke. Vi kunne komme videre i den dag i hvert fald. Så. Nå. Jeg kommer op igen. Nej, Viva, jeg graver videre. Viva. Kom lige hurtigt op. Ej, jeg skal have lavet nogle fakler. Det bliver forfærdeligt at se på. Mhm. Ja, skal... Folket må lige undskylde. Skal jeg hoppe op med nogle torches? Eller... kul? Jeg har lige fundet noget. Det er fint. Jeg kommer bare selv op og... Jeg skal også... Pas på med at gå i den her. Jeg lukker den lige af. Det var bare... I tilfælde af, der spawner noget eller hvad? Nej, der var lidt langt ned. Et sted. Okay. Fordi jeg havde minet noget, der lå på vejen. Tak. Ja, så laver jeg lige en ekstra furnace. Okay, never mind. Ekstra furnace. Oh no, mit kul. Hvad er noget af det der mad der? Hvad siger du? Er der noget mad tilbage? Jeg tog det i hvert fald ikke. And? Jeg har masser af rå. Kom lige op. Oh. Jeg har noget også. Jeg troede, det var det, der var stik, du mente, at du havde brug for noget. Det var det også, det jeg mente. Nå, okay. Jamen, det har jeg altså ikke. Antog du ikke det, der vi havde smidt i furnacen? Jo, det gjorde det.
bare drop det. Fedt, du ikke tjekker. The Mission spørger om det. Jeg vidste, jeg ikke havde taget det. Jeg smækker rå meget ind i førende. Det synes jeg var nok. Så må du kraftedeme klare dig selv. Og jeg har fundet, guld hernede. Oh, nice. Yeah. Så kan det være, at vi kan få mit liv op på et tidspunkt. Overtager det egentlig spawn-raten fra dig, altså tager det fra noget andet, sådan så der kommer til at være færre diamonds, eller? Måske. Men ikke nok til, at vi mærker det, tror jeg. Nå, okay. Fint nok. Jeg ved ikke, hvorfor jeg miner så meget kul, men det er selvfølgelig fint nok at gøre. Væk med det. Sådan der. Nu har jeg næsten en stack kul, det må være fint. Væk med det der skjold der. Det burde vi kunne leve lidt på, ikke? I skal ikke lige komme den her vej nu, for jeg har lavet et kæmpe hul i jorden. Ned på lag 28. Fedt, at du bliver ved med at grave den retning. Det tror jeg ikke, jeg ville kunne. Men på et eller andet tidspunkt rammer man jo noget. Nå. Oh. Det er første episode. Tak fordi I har set med alle sammen. Hej. Hej.